Lader du sang og spille guitar, når du smiler igen, så bliver det. Hello, Jeg vil gerne sige mange tak til bestyrelsen for et fantastisk samarbejde. Og så vil jeg sige tak til vores trofaste medlemmer. Når vi sætter en seddel op, at vi lige skal have lavet lidt en søndag formiddag eller en lørdag formiddag, så får vi et rundstykke, og folk de trommer altid op. Og det er jo en fornøjelse. Og så vil jeg jo selvfølgelig sige mange tak til Mærsk for, at det kunne lade sig gøre, at vi kunne få lavet det her, og de ville kigge til vores side. Så jeg vil give ordet til Lars. Nu vil se Lars heroppe. Tak. Vi er eneste år til arbejdsdag og repareret og hamrede nye bølgebryder på, og de var faldet af igen, når vi kom til foråret. Eller til efteråret, og det har været næsten umuligt at få tingene til at hænge fast med, fordi træværket var rådnet op, og nogle af pælene var fuldstændig løse og rødt ikke bunden. Så der var virkelig grund til at få gjort noget ved det. Så vil jeg give mikrofonen videre til Niels, som så vil fortælle lidt om historien omkring området her. Sådan der. Jamen, jeg er så blevet pålagt og skulle sige lidt om Klintebjergs historie. Og det kan jo blive en lang historie. Jeg skal prøve på at gøre den lidt kort. Så var det nok kun et par timer. Selve Klintebjerg kan jo rent bygningsmæssigt føres tilbage til 1776. Det står henne på mindestenen henne ved hjørnet. Ja, det er min svoger, det er derfor han altid er sådan overkommer. Han kalder mig den lille dreng stadigvæk. Det er jo snart 68 år siden. Det var Grønhjem, det ligger herovre. Her ligger, eller lå, det gamle pakhus. En granitsten. Og der var et lyst hoved. Stefan, der står lige der. Han er stenhugger. Stefan, han har sans på sådan noget, fordi han arbejder med det. Og han havde set den sten der ligge. Og den fik vi så frem. Selvom den var 2,5 tons. Jeg er som sagt blevet bedt om at repræsentere Nordfyns Kommune her. Og det vil jeg rigtig gerne gøre. Men jeg vil nok være kommet alligevel. Og det som lokale borgere bruger og nyder af havnen hernede. Og det fantastiske naturområde, som vi har. Og jeg står her i dag for at sige tak. Så stor tak og dyb respekt for det store fantastiske arbejde, som Klintebjerg Bådelaug har lagt før, under og efter havnens tilblivelse. Den nyrenoverede havn hernede i Klintebjerg er et bevis på, at en ihærdig indsats fra lokale ildsjæle og en stor pengekasse tilsammen kan realisere store drømme og ønsker. Selv her på Nordfyn. Tillykke til os alle sammen. Tak. Kom, og vi er blevet enige om i bestyrelsen, at det skulle være den ældre generation og den yngre generation, som nu skal klippe den snor der, fordi den ældre har jo været der. Så det er Helge, og så de yngste medlemmer, vi har i Bådelaug, det er Andreas' knægte. Så skal de være med til at klippe snoren, for det er jo dem, vi skal satse på. Vi skal jo holde det ved lige. Jeg vil gerne sige mange tak for det, jeg får lov til at klippe den snor her. Nej, du skal have drengene med. Ja, det er det, jeg klipper ikke. Og jeg vil håbe, at denne dejlige boghavn, vi har fået lavet her, vil holde i mange år. Og jeg er så efterhånden en gammel mand, men jeg vil håbe, at dem, der kommer efter mig, at de vil gøre, hvad de kan for at passe det her, der virkelig er så pragtfuldt. Tak for det. Klintebjerg Bådelaug, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange.
Klip! Helge! Klip! Ja, jeg klipper sgu alt det, jeg kan. Der klip, Rasmus! Det var godt! Nå, det er de jo.